Jo, Pugge. Kan du så sige en masse lyde? Det her, det er vitterligt, hvad jeg lever med. Jeg kan ikke optage i fred. Så der er virkelig meget larm udenfor. Man må ligesom finde nogle løsninger på en eller anden måde. Og så kan jeg simpelthen ikke få den her mikrofon til at virke. Jeg kan ikke få lyden ud på min computer. Laver vi lige en lille tester på, den her mikrofon virker, fordi jeg har seriøst ikke andet, jeg kan gøre. Så jeg tror faktisk, det bedste vil være at gå ud på vores badeværelse lige nu, fordi der er ekstremt meget larm. Så her har vi så mit setup. Det ser virkelig mærkeligt ud, men det er fordi, at jeg synes, det lød godt i forhold til nogle træplader, de skal gå på. Okay, så det jeg havde tænkt mig var, at jeg sidder og ser videoklippet, og så tager jeg 4 forskellige takes. Så en for hver person, hvor at jeg så får rekreeret deres fodtrin. Det er rimelig sådan homemade, det her, men det kan man jo blive nødt til, når teknikken den bare ikke fungerer. Jeg fandt så også rimelig hurtigt ud af, at det ikke var alle lyde, jeg kunne lave helt selv, så jeg var inde på Freesound og finde nogle ambiente skovlyde, og det endte så med at lyde sådan her. Derudover var der nogle andre lyde, jeg ikke kunne lave selv. For eksempel det her rumagtige legetøj, som jeg så også var inde på Freesound og finde lyde til. Og det endte med at lyde sådan her. Så skal jeg også finde et monster på en eller anden måde. Og jeg tænker, det bliver min hund. Her har vi the star of the show. Og så til allersidst, så skulle jeg ind og redigere de her lyde, så de passede sammen. Og jeg startede så, som I kan se her, med at trimme lyden af min hund, der gør. Sådan så, at jeg ligesom fik de bedste takes og kunne bruge dem. Og så endte jeg med at reverse lydene, sådan så de lød lidt mere sådan dystopiske og uhyggelige. Det kan I også se, jeg gør her. Og så til allersidst endte jeg også med at putte en slags echo-effekt på alle lydklippene. Og stretch dem ud, sådan så de blev sådan længere, for at det lød mere uhyggeligt. Jeg endte jo med at bruge DaVinci Resolve til størstedelen af mit arbejde, fordi at Reaper ikke gad at samarbejde med mig. Og man kan sige, at det jo har mange af de samme funktioner. Man kan altså ret mange ting her i DaVinci også. Og man kan sige, det jeg lærte af det her projekt er, at man altid skal regne med, at teknikken den kommer til at drille. Det gjorde den i hvert fald for mig. Men heldigvis så kan man jo altid finde nogle alternative måder at gøre det på. I forhold til, hvor mange udfordringer jeg havde, så synes jeg er kommet meget godt i mål med det. Så her får I lov at se det færdige klip.
Mm.